Hej så og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag der skal vi chill med mine venner. Så det er bare sådan rent chill. Så lad os bare komme i gang. Ja. Så det første er, at vi teleporterer ned til Maja. Ulala. En tøs. Ej. Watch out, someone has put a bounty of you 1000 on you. Okay, spurgt. Okay. Som set er hun i rang 3, så ja. Så vi bare starte med at give nogle penge. Og alle sammen, jeg har faktisk fået en ny modloader også. Jeg har fået en ny modloader. Den er fucking fed. Så den er virkelig fed. Der er også farve på nu også, og det hele. Emil, har du penge nok? Ja. Okay, ja, nej. Jeg vil også gerne have nogle penge. Okay. Lol, købte jeg dernede? What the fuck? Ja, yeah, det er mig. Okay. Og ham her, han vil så være med i min video, eller hende, men det er så en dreng, der er med, som hedder Emil. Han er med i nogle af mine videoer, så ja. Så ja, så er vi i gang. Så er vi færdige med ramperne. Så lad os til at spawne nogle BMX. Ja. Så vi tager for hende den her. Er den god, den her? Det er sgu fint nok, er det ikke det? Lol, og smider jeg ikke hop. Så ja.
What the fuck? What the fuck? Ej, det gider jeg slet ikke. Det gider jeg slet ikke. Jeg kan også bare lige guard igen. Så jeg ikke kan vælge det gider jeg ikke. Hvor det er mand. Dør du også? Det var ikke godt. Du må ikke dø. Du må ikke dø. Nej, for satan. Jeg skulle sjovt nok prøve noget GTA. Seriøst? Det har jeg været 3-4 gange nu eller sådan noget. Jo. Lige. Og skulle du se det outfit der? Så får jeg ikke kunne lide. Okay. Okay. Hvad var det nu for noget? Nå ja. Nå, sådan der. Ja. Yeah. Så skal vi lige igennem det outfit her. Så. Ja. Yeah. Tak fordi du så med den her video her. Husk at subscribe på kanalen og give det et kæmpe like. Så ses vi nok i min næste video. Hej.